allerbedste ved mit arbejde, det er at kunne nørde ned i noget, som man synes er interessant, og som man rigtig brænder for, som man oprigtigt er nysgerrig på. Og i sidste ende, hvis man også kan vinde en sag på det, så er det jo bare fantastisk. Vi har mere frihed herinde, end jeg tror, man har ved mange af de store advokathus. Vi får lov til at virkelig prøve det hele. Det er et samlet hus inden for IP, og det er ikke kun European Patent Attorneys eller Associates, der er ved at blive det. Der er også en hel advokatafdeling, som har jura-baggrunden, og det lærer man ekstremt meget af, når man er European Patent Attorney, som har en teknisk baggrund, men har læst jura ovenpå. I Patrade har vi kontor både i Aalborg, Aarhus og København, og jeg står i den situation, at min mand har fået job i København, og der har jeg så været så heldig, at jeg bare kan flytte kontor til København, uden at skal skifte job. Så den måde er der også fleksibilitet til at få det til at passe med mit familieliv. Det allerfedeste ved mit arbejde, det er det her med, at man får lov til at hjælpe kunder, som man har skabt en relation til. Og det der er lidt af fedt jo, det er, at man kan sige, fordi det er så særskilt, så har vi nogle virkelig dygtige mennesker omkring os herinde, som altid kan gå til at spørge om forskellige problemstillinger. Og det gør jo, at man selv bliver dygtigere. Det allerfedeste ved mit arbejde er, at der er et højt ambitionsniveau, og jeg får lov at lære en masse og udvikle mig, men at der også er et godt socialt sammenhold i firmaet. Shit, man har nogle gode kollegaer. Jeg synes også, jeg har en god chef, men jeg har nogle virkelig, virkelig gode kollegaer, og vi har det hyldemorsomt sammen. Selvom vi laver noget, der er virkelig alvorligt, så er vi gode til at hygge os. Det skal man også kunne, for ellers bliver det virkelig godt. Lige så snart, at man har bevist, man kan, så får man luft under vingerne, og så får man lov at flyve her, og det giver virkelig en mulighed for at udvikle sig. Der er mange ting, jeg gerne vil professionelt, men der er så sandelig også mange ting, jeg gerne vil udenfor. Og det tillader Patrade bare i meget høj grad. De tillader meget fleksibilitet og frihed. Det, jeg synes, der er det fedeste ved mit arbejde, det er, at det er så alsidigt. Det er ikke bare teknik- og ingeniørarbejde. Det er ikke bare jura- og advokatarbejde. Det er koblingen mellem teknik og jura. Og ja, så det, at man får lov at hjælpe andre i nogle sager, de ikke selv kan komme ud af, det er da det fedeste.